Jeg vil forklare lidt om, hvorfor det kan være en god idé at have initialløft, også kaldet nederste løft, på en maskine. Ved at have det ekstra nederste løft, har du mulighed for at have to paller at køre med, plus du får noget frihøjde under maskinen, som vil være rigtig brugbar, hvis du fx har en port, eller en niveauforskel i gulvet, som man har behov for at køre henover.